Det jeg ved om Molly, det er, at hun er en kollega til mig her i børnehuset. Hun er ansat til at være med i det pædagogiske arbejde med børnene og familierne her. Molly er en hund. Molly, hun er børnehusets hund. Det vil sige, jeg ejer hende, men hun er castet til rollen som at være børnehusets hund. Gitte, hun fandt Molly i Grækenland, og så kom hun her til børnehuset med Molly, på grund af, at børn de skulle lære, og børn de skulle lære at være sammen med dyr, og så skulle de også, så skal de også passe meget godt på hende. Og det Molly synes er rigtig irriterende, det er, hvis man går hen til hende og sparker hende. Det kan hun jo ikke lide, vel? Det med hestene startede egentlig med, at jeg jo havde heste, og at de var placeret sådan hensigtsmæssigt for mig i nærheden af mit arbejde, så jeg kunne få dem mest brugt. Og det gjorde så også, at jeg tog børnene med ud til hestene, og de kunne klappe dem og få en lille ridetur osv. Og i det oplevede jeg, at der var noget helt specielt imellem børn og dyrene. Den omsorg, der var omkring, den empati, og de snakke, vi kunne have sammen omkring, hvad mon hesten mente her, og hvad var et godt hesteliv, og hvad var et godt børneliv. Så jeg blev rigtig meget nysgerrig på, hvad mon der kunne bo af muligheder i at bruge heste som en fast del af det arbejde, vi har i børnehuset. Efter vi her i en periode har haft Molly og har brugt hestene i børnehuset som en del af vores arbejde, så opdagede vi jo, vi vidste, det var på et vist grundlag, at vi kunne se, at det var en rigtig god idé, men vi oplevede også, at det kunne noget, som vi egentlig blev mere nysgerrige på, at gå tættere på. Hej, jeg hedder Sara Hvidberg, og jeg er hundetræner, og jeg glæder mig til at komme og skal lære Adam og Maria lidt omkring Mollys signaler, og hvordan de kan træne mod hende på en god måde. Hvad hedder du? Jackie. Hej, Helena. Hej. Og du hedder Maja. Velkommen til. Tak. Det er jer, der skal ride her hos os. Goddag. Hej, Helena hedder jeg. Monique. Da vi havde besluttet os, var det jo vigtigt at udvælge de børn, som vi tænkte kunne have rigtig meget glæde af det. Hej. Hej, jeg hedder Sara. Jeg hedder Maria. Hej Maria. Hej. Hvad hedder du? Du hedder Adam. Hej, og I har taget Molly med? Ja. Hej Molly. Det er jo meningen, at vi skal lære hende sådan lidt forskellige ting. Men det er også meningen, at I skal lære lidt omkring hunde og hundesprog. Ja. Og høre lidt om, hvordan det er, man ligesom kan aflæse en hund, hvad den egentlig prøver at fortælle os, når den snakker til os. Ikke også? Jeg har faktisk gjort det, jeg har taget sådan en plakat med til jer. Og den har jeg liggende lige der. Og der står hundesprog heroppe. Ikke? Det er sådan en plakat, man kan bestille. Og der er jo rigtig mange forskellige seancer med sådan en hund her jo, ikke? Det er den samme hund, men den viser alt muligt forskelligt. Om den er glad, eller om den føler sig stresset, eller om den gerne vil lege osv. Og den her plakat havde jeg faktisk tænkt mig, at vi skulle hænge op her i børnehuset. Og den tilgang, vi har til rideterapien, det er den neuroaffektive tilgang. Og sådan helt kort sagt, så betyder det, at man møder børnene der, hvor de er på deres følelser, og ikke så meget på sprog og intellekt. Jackie har været med i forløbet, blandt andet fordi vi her i børnehuset har set en lidt urolig dreng, som har haft rigtig svært ved at tilpasse, hvornår der er plads til at være urolig. Helena, som er rideterapeut, har set det her rigtig fint og har sat Jackie sammen med en hest, som også er urolig og som har rigtig meget brug for, at dens rytter, menneske, er rolig. Så det har været rigtig fint, at den her hest har spejlet Jackie rigtig meget. Da vi nu havde haft dels Molly en periode og arbejdet med vores egen tilgang til heste her i børnehuset, og vi samtidig også havde haft nogle børn i hesteterapi ude hos Helena Tone, der blev vi jo interesseret i at forstå, hvad var det egentlig, vi havde gang i på et måske lidt bedre grundlag. Noget af det spændende ved det her projekt har jo også været, at vi har været så heldige, så vi har fået noget kursus omkring nogle af de der teorier, der ligger bag de her tanker om den her rideterapi. Det I gør, det er, at I bruger hesten til at lave koregulering. Altså der, hvor man i al mulig anden pædagogik, altså uden firbenede pædagoger, så gør man det, at man bruger mennesker til at koregulere. En af de dage, hvor det var rigtig svært for mig, det var
faktisk den sidste dag, hvor Maja med stor sorg tog op til sin aktivitet, fordi hun skulle op og sige farvel til sin hest. Det var hun faktisk meget påvirket af, og hun starter jo ud med at ride, og pludselig så ved hesten, som er en førerhest, men det var den så ikke lige på det tidspunkt, den på at løbe op hele tiden, og Maja har svært ved at få den til at gøre det, hun gerne vil have den, og bliver rigtig ked af det, og bliver meget frustreret. Men viser alligevel, at på trods af det, så samarbejder hun med den voksne, som er der til at støtte hende og hjælpe hende til at blive i aktiviteten. Hun formår at få styr på sin hest, og tingene så lykkes for hende alligevel, og det synes jeg er super godt. Og det har jeg set mange gange i det her forløb, at Maja har været ude i nogle følelsesmæssige frustrationer, men alligevel har hentet sig selv tilbage og er blevet i forløbet og fået lavet noget rigtig godt, og hun er faktisk blevet rigtig god til at ride. Så Maja, hvis nu der skulle starte nogle helt nye børn her i rideterapi, hvad vil du så sige til dem? Hvad kan de få ud af at komme i rideterapi? Hvad kan de lære om sig selv? Altså, for eksempel, jeg har meget svært ved at finde venner, fordi jeg er bange for, at de bagtaler mig, og jeg bliver meget hurtigt jaloux på dem, hvis de finder nogle nye. Og derfor er det meget nemmere med dyr. Vi fik en videre ideen om, at nu havde vi fået 2 børn, som faktisk er blevet rigtig dygtige til at kunne genkende Mollys signaler. At udbrede til resten af huset, og samtidig ophøje de 2 børn, som virkelig havde arbejdet godt med det, til at de lavede en undervisningsdag sammen med hundeterapeuten og træneren, og de der underviste resten af børnehusets børn i, hvordan man kunne forstå Molly. De har været så seje og dygtige her i rideterapi. Formålet med at lave den her film er allerførst vores egen egoisme i forhold til at blive klogere på, hvordan vi kan videreudvikle og forfine vores arbejde med børn og dyr, for det vil vi helt sikkert fortsætte med. Men der er også det formål, at vi egentlig gerne vil inspirere andre, som måske på samme måde som os arbejder med udsatte børn og unge, og dermed også kunne overveje, kan jeg vide, om det også var en mulighed for os at inddrage dyr i det der arbejde. Du kan få kvinder og kager og jordbær for sjov. Men der er intet så skønt som en buffet i vores